Jamen i år har jeg jo brugt NemVagt for første gang, og synes jo, det har været fantastisk. Til trods for, at der har været lidt opstartsudfordringer med at få lært systemet at kende, så synes jeg jo i dag, at vi sidder med et fantastisk planlægningssystem. Sidste år foregik det ved, at jeg fik tilmeldingerne på skriftligt fra alle de frivillige, som jeg havde skrevet ud til, og så lagde jeg det over i et meget sindigt Excel-ark. Et kæmpe arbejde. Altså, jeg drømte om e-mailadresser, ikke? Vil absolut ikke tilbage til det gamle Excel-system. Det er lige til at gå til, så jeg vil hellere sige, at tidsbesparelsen fra Excel til nu, den mener jeg stadigvæk ligger på i hvert fald på 100 timer. Og det er helt sikkert, at det er en af de ting, hvor vi har sparet, eller den ting, hvor vi har sparet mest tid på igennem hele processen af at bygge en båd op på en festival. Vi gider ikke bruge vores frivillige tid på at koordinere og lave intern kommunikation, som det også hedder. En af de største fordele er jo helt klart, at medarbejderne selv har kunnet gå ind og vælge deres vagter. Så jeg undgår at skulle sidde og stykke puslespillet sammen. Det gør de simpelthen for mig. Man kan sige, at det her NemVagt-system gør det jo også super smart for de unge mennesker, som jo altid har, om ikke andet, de har ikke tandbørsten på sig, de har altid mobiltelefonen på sig, og på den kan de hurtigt slå op og se, hvilke vagter de har. Vi har haft en løbende dialog med NemVagt, så vi har kunnet få tilpasset tingene efter vores behov. Og det er jo altid en stor hjælp, når man kan få det, som man gerne selv vil have det, og ikke bare skal tage det, som det er. Vi gider ikke bruge vores tid på papirarbejdet, og derfor er værktøjer, der kan løse det. Og der må man jo sige, at NemVagt har et af svarene. Jamen, de er meget, meget eftertragtede. Og i virkeligheden er vi bagefter at tage dem i brug, fordi der lige er en hurdle med at komme i gang med nye værktøjer i en frivillig organisation, fordi man har ikke tid til læringen, men det handler om, hvor meget man kan vinde, og i virkeligheden flytte tid fra røvsyg tid til spændende tid. Det er i virkeligheden det handler om. Nu kan jeg jo så koncentrere mig om, hvordan vi får solgt mest muligt is i stedet for.